Pikachu, jeg vælger dig! Den her weekend har vi valgt at holde lidt Pokémon-halløj, så derfor åbner vi nogle pakker i dag. Så der er vores byttemappe er totalt klar til weekenden. Så Pokémon, bytte, kort, kl. 11 fra lørdag. Og så indtil kl. 5. Og så gentager vi det igen søndag. Så kom og vær med, hvis I har lyst. Og ellers så kig videre i videoen. Så kan I se, hvad for nogle kort, der ligesom er kommet i byttemappen. Vi har åbnet lidt. Og den første, vi ligesom kigger på, det er et megakort. Kendra EX, som vi smider i mappen. Og vi har også lidt andre hovedkort, som ryger med i mappen. Vi har også åbnet. De ryger selvfølgelig også i, så de er klar til at bytte her i weekenden. Og så har vi en masse boosters, vi åbner. Så der bliver fyldt godt op. Så lad os få dem åbent. Vi tager selvfølgelig de 4 bagerste. Og smider om foran, så vi får alt det guffe til sidst. Og en stage 2 kører vi bare lidt elegant hurtigt henover. Servene udvikling, dejligt. Trænerkort, supporterkort hedder det. En stage 1'er. Jigglypuff. Det kan godt lide. Den igen. Og jeg kan allerede se det bagerste kort, det er lækkert det der. Sneevee, der fik vi lige udvikling før. Vismur, basiskort. Boom. Minchico, eller Chino. Og Lavitar, den alle vil have i Pokémon Go. Den nye Dragonite. Næste pakke. Og igen, de 4 bagerste ryger selvfølgelig om foran. Det er netop for at få alle de gode kort til sidst. Og vi starter bare fuld knald på med en Mega EX 16. Super lækker. Den bliver der rift op. Frogadier, stage 1. Cloyster, stage 1. Trainer-card. Tompole. Shelter. Honage. Newell. En kamel. Vi kan et stykke næste. Tak. Espur. Glamorph. Det var en flot holo, faktisk. Yes. Mie, hun er ved at ikke færdig det her. Fuldstændig. Det var igen en holo. Dejligt. Fracture. Boom. Vi kører dem bare sådan lidt chip igennem her, fordi vi har rigtig mange bakker, jeg skal igennem, så det ikke bliver en hel video. Cagnia. Hvis der kommer noget guf, så stopper vi bare lige og kigger på det. Og ellers som sagt, alle de her kort, vi kommer til, support trainer i holo, dejligt. Alle de her kort, vi ligesom pakker op, de ryger i byttemappen og klar til weekenden. Så kig ud forbi lørdag klokken 11 starter vi. Og så kører vi ind til klokken 17. Og så gør vi det igen søndag. Ja. Trainerkort. Tangrowth. Tankler udvikling. Shillars. Det var meget sødt. Mankey. Fighter. Apom. Riffloom. Tangrowth igen. Polo. Lad os se på det. Det er alle de nye kort. Der er selvfølgelig kommet sådan nogle mere Hawaii-stilede, shinies og så videre. Så der er nogle lidt mere specielle imellem. For eksempel Eradicator. Den er også blevet lidt mere anderledes i den her serie. Eevee! Drowsy, den er kedelig. Energikort, yay! Godt, vi kører videre. Vi kører bare lige 3 kort nu, for at være helt sikker på, at vi får alt guffet til sidst. Og vi går dem bare lige tjept igennem. Nu har vi lige åbnet et par ekstra pakker, så og vi kan køre det her hurtigt. Og vi har fået noget rigtig lækkert faktisk der. Så det kan I godt glæde til. Skarmory. Caterpie, kedelig. God til udvikling på Pokémon Go. Dragonite, holo. Den er ikke dårlig. Den skal der nok være nogle stykker, der vil have fat i. Og kedelig energikort til sidst. Det var en god pakke, Mie. Vi skal have nogle flere af dem. Men vi ved heldigvis, der kommer en god endnu.
Så vi starter bare her med trainer kort. Hypno, Stage, trainer kort, Litten, Psyduck, Bone Sweep, Lilipop, Martini. Den kan vi godt bruge til vores udvikling. Og jeg ved, vi har en Dragon også i den side. Lapras GX'er. Så er der Guft til mappen. Så det er bare med at holde øje og se, om man kommer først på den. Og vores bytteregler i mappen er jo selvfølgelig super simpelt, så det er jo bare at være hurtig ude og finde ud af det. Vi tager en pakke mere. Trainer, Persimmon, Rotom Dex, Polivac, Use Biter, Eevee, elsker Eevee, Stuffle, Litten igen, Lunala, GX, Lunala må det være, GX'er, den bliver også lækker, der kommer der også til at være rift om, og så kedelig energikort og en holo her til sidst. Og så har vi en lille smule tilbage herovre. Så dem kører vi igennem. Dem har vi ikke kigget endnu. Vi har bare lige åbnet dem lige kort. Og vi kører bare pinser. Hav. Trænerkort. Persimmon. Platini. Sandygast. Morlo. Romantis. Surskits. Yama. Crobat. En ny udvikling. I Pokémon Go. Hvis man spiller sådan noget sjovt. Rare Candy, Pinsir, Hav igen. Den er set et stykke af Diglett, Alolan, Alolan Meowth, de her shiny kort, jeg snakker om til at starte med. Growlithe, Rungrouler, Rainbow Energy, Lantern. Vi skal have nogle GX'er nu, Mie. Nu må du komme med held her. Vi er med nu. Vender vi rigtig. Yes. Dragon igen, så har vi hele udviklingskæden. Dejligt. Makuhita. Snubble. Nu står jeg ikke, hvorfor han har kjole på, men det giver jo nok meget. Sandile. Piggyback. Det var Makuhitas udvikling. Kostmål. Jeg har faktisk aldrig set mig. I kom så med nogle GX'er. Vi skal have dem. Det er ikke fordi, at der er så meget go for den. Pharaoh, den er skød. Litten, Young Goose, Hav, Holo, Beware og Energi. Nå, er jeg med nu? Den er god nu. Rare Candy, Pinsir, Hav, Skarmory, Diglett, Alolan, Dratini, Sandygast. Jeg synes, den pakke der er og der kom en Holo. Det et eller andet. Og husk som sagt, alt det her vi åbner, det ryger direkte i vores byttemap, så det er bare med at komme ud forbi. Og så holde øje med vores YouTube-kanal. Det her det bliver den første video, som vi smider op. Så det bliver lidt spændende at se, hvad vi finder på at lave fremover. Caterpie igen, den har vi set det på gangen. Og den er igen holo. Godt, vi har de sidste 3 pakker nu. Det ser ud som om det er lidt det samme, som vi har set. Sparrow igen, det er fra Gianetta af. Mollo, Skarmory, Gen 2, Dragonite igen, holo. Det kan vi godt lide. Tukanan, og det energikort. Og nu har Mie garanteret mig, at der er noget super lækkert i dem her. Så nu hænger den lidt på i. Skarmory igen, den har vi set før med. Bestemt det. Sandygast der også, Rock'n'Roller, Cosmog, Crushing Hammer i holo. Kangaskhan, den er ikke dårlig. Ikke helt GX-type, men... Så tager vi den sidste. Aller sidste. Så er det nu, der skal komme GX'er. Jeg håber. X-Special. Young Goose, jeg kan se, der er noget godt bagved, men jeg kan ikke helt det, der er. Wingull, Poplio, Rowlithe, Pokémon Catcher, Lantern, og det ikke går. Så der var ikke flere GX'er, men vi kører lige og får samlet, og så laver vi lige en lille oversigt over, hvad der var at gå. Så det var, hvad vi fik. Så lige umiddelbart i første omgang, vi har nogle enkelte pakker, vi lige åbner og smider i mappen også, men der var det store kæmperkort. Og så de lækre EX'er og GX'er, som Mie hun er helt vildt holdt af. Specielt
Labrador. Den er mega nice. Og så et par holokort hernede af, både trainer og energy. Og så en masse forskellige hernede af holokort. Og som sagt, det hele ryger i mappen. Og så er de klar til at bytte her i weekenden. Som sagt, lørdag fra kl. 11 til 17. Og så igen søndag fra kl. 11 til 17. Og det er Michael og Jesper, der står med det. Så det er bare at komme ud forbi, og så er der Pokémon Snak for alle penge. Og selvfølgelig har vi også en masse lækre, blandt andet den nye EX-diske, hvor Kindle er med i. Så den kan varmt anbefales. Der er en masse lækre kort i. Så kom ud forbi. Vi ses der. Tak for nu.